Jeg vil så fremlægge min bearbejdelse af den her case, vi har fået tildelt om Hans Jørgen, der er en 16-årig dreng, og det er han så i året 1898, der er jo sådan rent idrætshistorisk en helt anden tid end 2015, og det er så noget, som jeg vil inddrage i punkt 5, som jo ligesom er diskussionen. Men til at starte med, så kan vi kigge på de her fysiologiske ting, vi ved om Hans Jørgen, hvor at han har en BMI på 26, hvilket rent faktisk placerer ham i overvægtskategorien. Men det er ret misvisende, fordi han har rent faktisk en fedtprocent på blot 10, hvilket er ret lavt. Og hvis vi så skal kigge på hans kondital, så er det her 43 ml O2 per minut per kilo. Og det placerer ham faktisk i kategorien middel mod et kondital for en knægt på 16 år som ham, når det er, at han har en BMI på 25-30, og han har jo så en på 26. Og hvis vi ligesom kigger på, hvor ligger hans styrker, så må det helt klart være i den anaerobe kapacitet og bare sådan generelt udholdenhed og styrke, hvor vi kan se, at hans tyngdepunkt på 55 cm, det er sammenholdt med, at han jo klarede den her salecirkel på kort tid. Det er ret sigende i forhold til, hvor hans styrker ligesom ligger. Og så er spørgsmålet så, hvordan han har opnået den her tilstand, og hvilke fysiologiske adaptationer, som sker i kroppen, ud fra de her, eller ja, forbundet med de her aktiviteter, som Hans Jørgen han dyrker. Og hvis vi lige skal kigge på, hvad han laver af fysisk aktivitet, så laver han jo den her tysk-inspirerede gymnastik 1 gang om ugen. Og derudover så arbejder han så på gården. Hele styrketræningsdelen af hans arbejde på gården, som det må formodes at være, så får han for det første neurale adaptationer, og han får også fibertype rekruttering af 2A muskelfibre, og så helt grundlæggende så får han jo den her hypertrofi, som primært her er muskelvækst. Og så hvis vi kigger på den anaerobe træningsdel af hans arbejde, så resulterer den i hvert fald i, at enzymaktiviteten den stiger, og det er både i forhold til den anaerobe, oxidative og de glykolytiske enzymer. Deres aktivitet den stiger simpelthen, og ja, så falder kropsfedtet også. Og i forhold til den her hvirvelsøjlens anatomi og funktion, så går den simpelthen, den strækker sig fra bækkenet til kraniet. Og alt i alt så har den de her 24 frie hvirvler, og de er så opdelt i 3 afsnit, hvor vi har 7 halshvirvler, og så har vi de fleste hvirvler, nemlig 12 i brystet, det er brysthvirvler, og så 5 lændehvirvler. Og rent faktisk så har vi udover det 4 sammenvoksede hvirvler i halebenet og 5 sammenvoksede hvirvler i korsbenet. Og hvad er så funktionen med hvirvelsøjlen? Jo, den er for det første at beskytte rygmarven, og så den her belastning, der kommer fra de her stød forbundet med løb og gang, som jo er en del af Hans Jørgens dagligdag, de dæmpes ligesom af hvirvelsøjlen. Og så brystkassens skelet, den bæres ligesom af hvirvelsøjlen. Og helt overordnet så belastningen fra overkroppen, den overføres så til underkroppen. Og det, der er interessant at kigge på her, det er så, at i hvirvelsøjlen, der er så de her krumninger, som fremmer dens evne til at dæmpe de her stød, der nogle gange kommer. Og hvirvelsøjlens sammensætning af hvirvler, den gør så, at de vokser
i størrelse ned mod bækkenet, og det hænger så sammen med belastningen, fordi det er her, den er størst. Ja, så springer vi så til det idrætshistoriske område, som ligesom omhandler den her strid, der var i Hejning i 1998. Og man kan kalde det for en lille overgangsfase, fordi op til den her strid, der var det ligesom den dansk-tyske gymnastik, der dominerede. Det var politikerne og pædagogerne i samfundet, der ligesom styrede satte den her dagsorden. Og den her dagsorden, den havde så noget nationalt over sig, og noget opdragende værdimæssigt var også forbundet med idrætten. Og ja, formålet, det var sådan set konkurrence på sådan, ja, fritidsplan, kan man kalde det. Så kom der jo så den her strid, og det var så fordi, der var nogle lokale landarbejdere, der drog til Vallekilde Højskole, hvor de fik øjnene op for en ny form for gymnastik, som var den her svenske linkgymnastik. Og nu vil jeg så prøve at sådan holde op mod hinanden nogle forskelle og ligheder, hvor den dansk-tyske gymnastik, den omfattede sådan boldspil og også nogle behændighedsøvelser, som jo er sådan noget ret avanceret redskabsgymnastik, og så også atletik. Hvorimod den her nye gymnastikform, den svensk link, dens fokuspunkt, det er sådan noget som holdning og takgang under kommandoer og bøj, stræk og fridøvelser. Og hvis vi lige skal se på Hans Jørgen, så kan man ligesom sige, at hans virvelsøjle, den belastes jo ret meget, eller det må den jo formodes at gøre med det her arbejde, som han udfører på gården. Så når den her svenske linkgymnastik, den fokuserer på holdning og bøj og stræk og fridøvelser, så kan man så spørge sig selv, om det måske ikke ville have været bedre for ham at dyrke det her. Men ja, han levede simpelthen i den her periode, hvor der kom den her strid. Og den her strid, den bundede både i undervisningsform, og så også i noget mere sådan ideologisk, hvor man ligesom kan sige, at sådan noget som takgang under kommandoer, det var også noget, der ligesom dominerede den her gymnastik frem mod 2. verdenskrig, som vi så også så, hvor nazisterne virkelig gjorde brug af sådan noget synkron idræt, der jo så også havde noget ideologisk over sig. Men her i femmeren, der vil jeg så lave en diskussion ud fra et sundhedsmæssigt perspektiv, og samfundsmæssigt perspektiv, og hvad var formålet med at indføre skolegymnastikken dengang kontra hvordan det er i dag. Og altså formålet i den tysk-danske gymnastik, det var som sagt noget opdragelse og også en eller anden ligesom stræben efter perfektion. Altså man var meget konkurrencemindet, man ville simpelthen vinde. Det er jo noget, der ligger i sportens væsen. Og altså så kan man så sige, at den her præcision, den huserede ligesom også i den svenske linkgymnastik, men bare på en anden måde. Den her præcision, den havde jo også sådan på en eller anden måde et sundhedsmæssigt twist, var sådan noget som korrekt holdning. Det kom på dagsordenen. Og det kan man ligesom perspektivere op til i dag, hvor at det sundhedsmæssige aspekt rent faktisk bare fylder endnu mere, altså præcision i forhold til det sundhedsmæssige, fordi her der ved man, der er man meget mere vidne om de her positive tilskud, som man får ved fysisk aktivitet, og rent faktisk så har Folketinget også lavet sådan en skolereform, der gør, at elever i den danske folkeskole, de skal bevæge sig
i hvert fald de her 45 minutter om dagen i gennemsnit. Og den omfatter også nogle prøver, og hele formålet med det her, det er, at motion som sådan skal understøtte det faglige, fordi i dag så er der ret bred enighed om, at bevægelse, det er ligesom motion og bevægelse, at det er motivationsstyrkende og lærings- og sundhedsstyrkende. Og det er så det, der ligger til grund for, at det er at det er inkluderet i undervisningen her i dag. Så man kan ligesom sige, at det sundhedsmæssige, det kom så på dagsordenen her ved den her strid i 1898, hvor den svenske linggymnastik så dagens lys. Og så det sundhedsmæssige perspektiv i idrætten, det er bare steget lige siden, og så herop til i dag, hvor at man så kan sige, at sådan noget som synkron idræt, det ser man stadig, men det her ideologiske eksperiment, det er ligesom sådan, det er måske i en eller anden udstrækning skræmt væk under 2. verdenskrig, så eller skræmt væk i forbindelse med nazisternes brug af gymnastik, som reklameret for deres ideologi. Så på den måde, så kan man sige, både sundhedsmæssigt og ideologisk, der har idrætten ændret sig med samfundsudviklingen og generelle holdninger i befolkningen. Ja, det var det.